Hej. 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 Skal du med? Med? Ja. Til Rom. Det flyet går om lidt, vi skal faktisk skynde os. Vi har lidt travlt. Hvem er du egentlig? Jeg ved ingenting, jeg vil vide alt. Jeg vil gøre hvad som helst. Jeg vil, at vi ser bort, du. Du ved, hvem jeg er.